Når du udfører en tømning, skal du være særligt opmærksom på følgende. At løse genstande på dækpladen eller oven på materiellet er fjernet for at undgå tab fra højden. At serviceluen er lukket og låst for at undgå tab fra højden. Risiko for, at folk bevæger sig ind under kranen, som kører. Træer, ledninger eller lignende. Og materiellet virker sikkerhedsmæssigt forsvarligt. Er det uforsvarligt at udføre en tømning, tilbagemeldes dette til kredsløb med tilbagemeldingskode og billede.